Det kan være super frustrerende at have ondt, uanset hvor på kroppen det er. En af de ting, som vi typisk ser, det er, at man leder efter en specifik diagnose. Man vil gerne vide, hvad er det, der er galt med mig? Fordi man tænker, at når man har fået svaret på, hvilken dippedut, der skal fikses, så har man også løsningen på sine problemer. Spørgsmålet er, behøver man egentlig at vide helt specifikt, hvad der er galt, for at finde en løsning? En af forhindringerne ved jagten på en meget specifik diagnose er, at mange kommer til at vente med at gå i gang med genoptræningen. Og det er faktisk et større problem end fordelen ved at få en specifik diagnose. I den her video vil vi komme nærmere ind på, hvorfor du ikke behøver at få en specifik diagnose for at få det bedre, når du har længerevarende smerter. Når man stiller en specifik diagnose, er det blandt andet fordi, man mener, at diagnosen afgør, hvilken behandling man så skal give. Ved specifikke behandlingsformer, som f.eks. operationer, ser man for længerevarende smerter, at der er flere operationer, der ikke virker bedre end placebo. Hvorfor? Fordi scanninger viser anatomi og ikke den smerte, vi oplever. Så blot fordi vi har revner i menisken eller slidgigt, betyder det så, at vi skal have ondt? Nej, faktisk ikke. Forskningen tyder tværtimod på, at raske mennesker, der ikke har ondt, godt kan have forandringer på deres led, som blandt andet slidgigt og revner i menisken, uden at have ondt. I forhold til genoptræning har flere undersøgelser vist, at der ikke er en generel forskel mellem at lave specifikke øvelser eller generelle øvelser. I forhold til genoptræning af rygsmerter har man blandt andet undersøgt, om der er forskel på at træne maven meget specifikt, at gå en tur eller at svømme, og man ser generelt, at der faktisk ikke er forskel. Samme type undersøgelser har man lavet på skulderen, hvor man blandt andet har undersøgt specifikke skulderøvelser overfor generelle øvelser for området. Og her ser man heller ikke nogen forskel. Man har også lavet den type undersøgelser for knæet, hvor man blandt andet ser, at der ikke er nogen forskel på at lave knæøvelser, hofteøvelser eller generel fysisk aktivitet efter et år, når man sammenligner grupperne i forhold til, hvor ondt de har. Det samme har man lavet på patienter med piskesmæld og smerter derfra, hvor man ser, at en lang række af forskellige aktiviteter faktisk kan gavne. Både styrketræning, gang, yoga osv. Men man kan faktisk ikke sige, at den ene form for genoptræning virker bedre end de andre. Det betyder altså, at vi har et generelt billede, som hedder, om du laver specifikke øvelser for præcis der, hvor du har ondt, eller om du laver generel fysisk aktivitet, ser faktisk ikke ud til at gøre så stor forskel. Og det betyder, at du i meget højere grad kan tage udgangspunkt i dine præferencer. Hvad har du egentlig lyst til at gøre i dit liv? To forskellige personer kan godt med vidt forskellige årsager til deres smerter få samme diagnose. Lad os tage eksemplet med volleyballspilleren Søren, som i et år har døjet med smerter under knæskallen og får så diagnostiseret springerknæ. Han bliver ved med at træne hårdt på det her knæ, bliver ved med at belaste meget, selvom det går ondt og trodser smerterne. Lad os tage det andet eksempel med førtidspensionisten Allan, som skåner hans krop hver dag, bevæger sig bare lige ud af sofaen, kommer ikke rigtig ud at gå, fordi han er bange for at provokere hans smerter på knæscenen. Han får også diagnosen springerknæ. Men skal behandlingen så være ens for de to, nu da de har samme diagnose? Vi skal kigge på personen i stedet for at kigge for meget på diagnosen, hvor Søren måske havde gavn af at slække lidt af på hans træning og lave lidt mindre. Men så kunne det være, at Allan i stedet for skulle eksponeres netop til mere bevægelse og komme til at træne noget mere. Hvordan ved jeg så egentlig, at jeg gør det rigtige for mig? Det er selvfølgelig et spørgsmål, som er meget svært at svare på, men et sted er jo at starte med at se, hvor meget fysisk aktivitet har du egentlig i dit liv, i din dagligdag. Er det noget, du gør, som du sætter pris på, som giver mening for dig? Passer det med dine præferencer? Derudover giver det selvfølgelig mening at se på, hvad din tendens er. Er du lidt som Søren, at du presser dig selv til grænsen og nogle gange kommer til at lave for meget, og derfor bliver straffet for mere ondt, så kan det være, at du skal skrue lidt ned for dosen af det, du laver. Omvendt er du mere som Allan og ikke laver så meget bevægelse i dagligdagen og måske passer på dig selv, fordi du er bange for at komme til skade og skåner dig på den måde, jamen så kan det være, at vi skal finde ud af, hvordan kan du komme til at have mere bevægelse ind i dit liv igen på en måde, der giver mening for dig. Uanset så er det vigtigt at huske på, at når man har haft ondt igennem længere tid, så vil det være meget normalt, at kroppens beskyttelsessystem, altså nervesystemet, bliver mere følsomt og dermed passer endnu mere på dig. Og det betyder, at du vil være endnu længere væk fra at kunne skade dig selv, selvom at du får ondt. Fordi det simpelthen tidligere vil prøve at sige, hov, prøv lige at vente en gang, selvom det du laver ikke engang er farligt for dig. En af de typiske tanker, som vi møder, det er, at man tror, at det skal være smertefrit at lave genoptræning. Altså hvis du forestiller dig en skala fra 0 til 10, så skal det være 0, for ellers så gør man skade på sig selv. Og det er faktisk forkert. Det vil selvfølgelig heller ikke være hensigtsmæssigt at tro, at det skal gøre 10 ud af 10 ondt og være det mest smertefulde, du overhovedet kan forestille dig.
Men at finde en balance, hvor at du kan tillade noget smerte, er faktisk det, som forskningen peger på. Det vil sige for eksempel op til 4-5 ud af 10 ser ud til at give en bedre genoptræning. To andre spørgsmål, som du kunne prøve at tænke på, når du skal vurdere, hvor går grænsen egentlig for, hvad jeg skal lave, det er, er jeg okay nu, og er jeg okay senere? Med de to spørgsmål, så prøver du hele tiden at vurdere, mens du laver en aktivitet, om du skal tage et sæt til, eller gå lidt længere, eller støvsuge et rum ekstra, om du er okay, mens du laver det, og igen, vil du være okay senere, det vil sige timerne efter eller i morgen. Hvis svaret er nej til de to spørgsmål, skal du selvfølgelig ikke fortsætte. Hvis du er i tvivl, så skal du jo nogle gange lege med alligevel at gøre det. Pointen med de to spørgsmål er jo, at fokuset ikke er på, om det gør ondt eller ikke gør ondt, men om du er okay. Kan du tolerere det, du mærker? Det er nemlig meget vigtigere, end om det gør ondt. Især med længerevarende smerter, hvor det sjældent handler om skade. Så hvad tror du virker bedst? Tre øvelser, du har fået fra din behandler, du har mega dårlig samvittighed over, du aldrig alligevel får lavet. Eller at du genoptager meningsfulde aktiviteter, hvor du generelt bruger dine skuldre, bruger hele kroppen, og det er noget, der giver mening for dig. Jeg ved godt, hvad jeg vil vælge. Selvfølgelig vil jeg arbejde med de meningsfulde aktiviteter, som giver dig værdi. For vi kan nu se, at generel aktivitet hjælper lige så godt som de specifikke. Så hvis vi kigger på genoptræningen, så er det meget mere vigtigt, at du laver det, end lige præcis, hvad du laver. Så derfor giver det rigtig god mening, at du prioriterer, hvad er dine præferencer, og hvad kunne du godt tænke dig at lave mere af. Vi ved med genoptræningsprincippet SAID, at kroppen bliver specifikt god til lige nøjagtigt det, den laver. Så skal du i gang med at spille håndbold igen, jamen så kan det være en fordel simpelthen at øve bevægelsen og kaste. Du kan starte med bare at kaste 2-3 meter, og så lige så langsomt øge gradvist distancen, indtil du er der, hvor du gerne vil være. Så når det ikke længere er diagnosen eller en fagperson, der skal specifikt bestemme dosis eller hvad du skal lave, så er det i højere grad dig, der er eksperten. Du kan mærke dine symptomer, og du kan mærke, hvad du kan tolerere. Så derfor er det i højere grad op til dig, at du kan være på råd, når der skal laves en genoptræningsplan. Skal jeg så aldrig gå til lægen mere? Jo, selvfølgelig skal du det, hvis du er meget bekymret for, at der er noget alvorligt galt. Men heldigvis er det sådan, at sandsynligheden for, at der er noget alvorligt galt, når vi mærker nogle symptomer, er meget, meget lille. Og du har jo sikkert allerede, hvis du har kroniske smerter, været til lægen rigtig, rigtig mange gange. Tre punkter at tage med fra videoen i dag. 1. Det er ikke sådan, at en specifik diagnose nødvendigvis vil give dig et bedre udgangspunkt for din genoptræning. 2. Det er vigtigere, at du laver noget genoptræning, end specifikt hvad du laver. Husk på, som vi sagde, specifik overfor generelt virker ikke bedre. 3. Tag udgangspunkt i dit nuværende niveau. Lav noget, du synes er sjovt, og noget, som giver mening for dig. God træning! Tak fordi du så med. Vi håber virkelig, du har fået noget ud af den her video. Husk at like vores video og abonnere på vores kanal, så kommer der automatisk nye videoer af os i dit nyhedsfeed.